Ja, I kan ikke lege med ham, skat. Hvad er I for nogle kyllinger? Kom ned og lege. Hvad er I for nogle kyllinger? Skal I ikke have noget frisk luft? Hvad? Skal I slet ikke have frisk luft? Hej, skat. Hej. Hej, skat. Det er godt. Ja. Hej, skat. Kom du ud og lege? Kom så, Jekser. Kom så ned og lege. Læn os tid stille. Lanos, hold nu op. Du kan ikke lege med ham. Han bider dig. Det ved du godt. Han tæver dig, hvis du får ham, når man kommer i nærheden af dig. I to tosser. Hvad lever I? I bliver fyldt med sand.